Yani ben bir yani çeyle sebep çaldığı bakıyoruz. Ne biçtim? Ben etine yuni abon yan kan. Nasıl? Ben yüzüstü çakada fadit var. Kıyasın hali on teki kaçtı. Yüzüme. Amen. Yüzüstü amatiyos ti çaysın. Si. Der Sender ja som forblændt ulve, vær derfor snille som slanger og uden svig som duer. Når skik og brug ikke er i strid med Guds lov, så må I rette jer efter det. Hvis arbejderne ikke gør det, vil det ikke blot hindre deres eget arbejde, men vil blive en anstødssten for dem, de arbejder for, og hindre dem i at modtage sandheden. De, der arbejder som missionærer, har den allerbedste anledning til at holde søndagsskole om søndagen og at besøge folk og på en jævn og enkel måde fortælle dem om Jesu kærlighed til syndere og undervise dem i skrifterne. Helligholdelse af søndagen er ikke den afgørende prøve i øjeblikket. Den tid vil komme, da man ikke blot vil forbyde at arbejde om søndagen, men også forsøge at tvinge folk til at arbejde på sabbaten og gå ind for at helligholde søndagen eller også miste friheden og livet. Men tiden for dette er endnu ikke kommet, for sandheden skal fremholdes mere udførligt for menneskene til et vidnesbyrd. Det lys, jeg har fået, går ud på, at Guds tjenere skal arbejde i det stille og forkynde Bibelens store og dyrebare sandhed. Kristus som korsfæstet og hans kærlighed og uendeligt store offer, og påvise, at når Kristus måtte dø, så var det, fordi Guds lov er bestandig, uforanderlig og evig. Sabbaten skal indskærpes klart og tydeligt, men vær varsomme med, hvordan I behandler den afgud, som søndagen er. I forstår nok, hvad jeg mener. Men tag ikke Guds mærke ved at undlade at arbejde om søndagen. Og hvor det kan fremme sagens interesser, bør vi undlade det. Vi skal ikke gøre os særlig umage for at arbejde om søndagen. Når de, der hører og ser lyset angående sabbaten, tager deres standpunkt for sandheden og holder Guds hellige dag, vil der opstå vanskeligheder. For der vil blive gjort energiske forsøg på at tvinge mennesker til at overskride Guds lov. Her må de stå fast på, at de ikke vil overtræde Guds lov, og når modstanden og forfølgelsen modbevidst bliver opretholdt, så bør de lægge sig på Kristi og på sindet. Når de forfølger jer i en by, så flygt til en anden. Kan I se? Det var teksten, og kan I se, at vi skal være lidt forsigtige? Og at vi skal vide, at Gud leder os den vej. Vi skal bruge og hvad vi skal gøre, og at vi gør det bare roligt og stille. Og vi kan bede om det, at Gud giver os visdom til at gøre det på en rette måde. Lad os bede. Ja, Jesus, jeg takker dig for dit ord. Jeg takker dig, at du viser os den vej, hvordan vi skal forholde os, hvad vi kan gøre for dig, også når der kommer vanskelige tider. Tak, at du vil beskytte os. Hjælp os med, at du leder os med din hellige ånd, at du går foran os, at du beskytter os med dine hellige ånd, og vær med os på alle vores veje. Giv os din hellige ånd i Jesu navn. Amen. Mange tak, at du lyttede. Rigtig god dag. Hej.